Ja, det var dengang, vi var venner. Ja, okay. Så jeg skulle ikke hilse fra Thomas. Nej. Men der fortalte du jo den fulde historie om, hvordan det hele startede med stand-up'en her i Aarhus. Jeg kunne godt tænke mig at vide lidt om din tid i Hinnerup. Jeg er sgu bange for, at jeg nok ikke kan svare så meget, fordi jeg var 3 år, da mine forældre flyttede fra Hinnerup. Men det lykkedes mig at opspore dem. Der var den igen. Så jeg vil sige, at min hukommelse om Hinnerup er meget, meget begrænset. Jeg fik for nylig adressen af min mor, der hvor vi boede. Og der har jeg for 2-3 år siden faktisk været forbi og set det hus. Ej, hvor sjovt. Der kunne jeg se mit fødehjem. Jeg havde egentlig forventet måske, at der ville stå en statue eller... Eller vejen hed Lars Hjortshøj Allé. Eller Hjortshøj Allé, det ville være flot. Eller Boulevard, måske. Boulevard. Og så er det sådan nogle helt sørgelige 60'er parcelhuse. Men det ville være rigtig flot. Ja, vi står på 5 skarpe for skuffen til Lars Hjortshøj. Er du klar? Det er 5 hurtige spørgsmål, 5 hurtige svar. Hvad der falder derind? Hvad kan få dig til at slukke for dit tv? Damehåndbold. Hvad er det bedste, du nogensinde har bedrevet? Det er simpelthen at besøge jer her til morgen. Og få børn. Altså ikke med jer. Okay. Nej, jeg må kun sige én ting. Nej, det er fint. Så er det for børn. Nej, det er godt. Hvilken ting vil du helst have opfundet, Lars? Vand. Ja. Det kunne jeg godt tænke mig at tage patent på det. Der bliver alligevel brugt en del hver dag. Ja, det må man sige. Hvis du havde 2 minutter til at tømme en butik, hvilken en skulle det så være? Jeg tror, jeg vil vælge, hvis det var én butik, så vil jeg vælge Mall of Emirates, som er den største mall i verden, som ligger i Dubai. Og som du har været besøgt? Ja. Hold op. Jeg skal nok have mere end 2 minutter. Hvis dit liv var et dyr, hvilket dyr er det så? Det er den sidste. En kamel. Den går rigtig langt på literen. Han er så skarp som altid. Lars Hjortshøj, tak for besøget. Tak fordi I ville have mig. Godmorgen Aarhus. Alle hverdage fra 6 til 10. På GoFM.